Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Anna og hvis du ikke allerede følger mig, så er jeg helt glad, du skal det. Like den video og så klokken til så får innovation hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag er vi tilbage med mere Sims, og det er ved at være vildt lang tid siden, vi har spillet Sims. Men der har simpelthen været så mange andre ting, og derfor har jeg simpelthen ikke haft tid til at spille mere Sims. Men i dag er vi endelig tilbage, og jeg kan ikke rigtig huske så meget, hvad der skete sidste gang, havde vi den her familiesammenkomst. Og øhm, Julie, hun vil jo gerne have sin egen dyrlæge, og nu kan jeg se, at der blinker noget her. Der sker altså ikke noget spændende, men vi har fået lavet en masse årstider. Og der var også nogen, der snakkede noget om noget pinse i kommentaren. Jeg må lige tænke over den. Jeg ved ikke helt, hvad der skal ske i forhold til pinsen. Men øh, igen, kom med gode idéer nede i kommentaren til, hvad der skal være i kalenderen, hvad der skal ske og videre. Og så er der kommet ønske om, at Julie hun skal blive gravid, fordi vi var sådan, skal vi adoptere et barn, eller skal vi blive gravid? Og jeg kan ikke huske, vi er ikke blevet gravide. Nej, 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 det er vi ikke. Og jeg kan heller ikke huske, at hun var miljøforkæmper, og han er sådan noget forretningsmand. Og øhm, ej, han skal på arbejde, og han har slet ikke udfyldt sin rapporter. Så det tænker jeg altså lige hurtigt, han må gøre. Så vi skal lige huske, hvordan det er, man gør det. Der skriv rapport. Du skal altså ikke spille. Nej, nej, du skal udfylde en rapport. Hun har gennemført sin lektier, men vi skal hen op på en færdighed på fire. Og det kunne være noget kreativ Har hun lavet det her? Nej, men ved du hvad? Når du lige har været på toilet, så kunne du godt lige lave dit øh, projekt. Og hvad med dig, moren her? Du har fredag, så i dag der kan vi bare sådan arbejde lidt på hendes uh, færdigheder og få gjort dem klar. Og sidste gang blev vores hunde og katte også store, så det er bare mega godt. Men der var nogle ønsker sidste gang om, at Julie hun skulle ud og finde nogle fossiler, så vi hurtigere kunne få penge. Så i dag tænker jeg, at vi skal på noget fossiljagt. Fossil, fossil, fossiljagt. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Og øhm, lede efter nogle fossiler, så vi kan tjene nogle penge på en nemmere måde. Så det tænker jeg helt klart, at vi skal gøre, øhm, når hun lige engang er vågnet, og de andre er kommet på arbejde og ja, i skole. Nu skal han bare lige have lavet sin rapport, og øh, der er stadig lang tid, til de skal skole. Øhm, så jeg tænker bare lige, at vi spoler lidt til juli vågner, eller der sker noget spændende, og de skal på arbejde. Okay, simpelthen, Anna er allerede blevet færdig med sit skoleprojekt, og vi sælger den, når hun lige har været, øh, har lige fremlagt det i skolen. Men hvad kunne hun ellers lave? Noget kreativt, eller hvad var det mere, hun, noget socialt? Mm. Hvordan har hun været kreativ de andre gange, tænker jeg bare. Nå, hun kan i hvert fald lige tømme den her kattebakke, så, øhm, så hendes forældre slipper for det. Og nu er Julie stået op. Godmorgen, morgen. Godmorgen, godmorgen. Du skal simpelthen bare lave noget sjovt, så du kan lige se en film. Og de har det virkelig godt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg ved ikke, om de havde en mega fed familiesamkomst. Det må de have haft. De er dog alle anspændt, så nu måske var det ikke den vildeste kom sammen, de havde. Men øh, jeg tænker bare lige, nu får vi lige hendes øh, show op, og så tænker jeg ellers bare, at når de her lige er taget sted, altså hvad sker der? Kaster katten op, eller hvad sker der? Ved du hvad? Øh, dem kan datteren lige rense her. Nej, det kan hun ikke. Okay, fedt. Okay, det er simpelthen kun de voksne, der kan fjerne klumper. Fedt nok. Jeg tænker, øh, vi tager... Åh, øh, øh, vi skal lige lave arbejde først, selvfølgelig. Vi skal logikfærdighed 2. Ej, så skal vi til at købe sådan noget... Ej, øh, øh, så skal vi til at købe sådan et... Øh, hvad hedder det? Et, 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 et golfbord, skulle jeg til at sige. Sådan et... Øh, hvad hedder det hvad hedder det? Skak? Skakbord? Det er det, det hedder. Det der, det, det hedder. Så vi skynder os lige at finde et billigt skakbord en gang her. Jeg håber godt nok ikke, det er dyrt. Hvor er det hen? Ikke sige, at jeg ikke har råd til skak. Og oh, det er fordi, det er herinde. Super. Det er løgn. Jeg har ikke råd til skakbord. Det koster 400. Oh my god, jeg er så fattig. Det er sindssygt. Okay, øh, men vi skal i hvert fald sprede budskabet, så vi kan i hvert fald lige gå ind til manden og være sådan, hey, spred noget budskab, miljøet, Wooo. Okay, så vi går lige ind og spreder noget budskab. Du har vist også set nok fjernsyn for nu, Julie. Ej, så du og spiller computer. Okay, men du har gennemført den her. Så kunne du godt lige gå ud og øve på dit karismafærdighed. Øv dig i tale. Og Julie, er du klar til... Ja, du er klar. Faren, han skal på arbejde klokken 9, men... Men, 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 han kan godt lige gå ud og øve sig i karisma, fordi vi skal altså virkelig have dem for fremad, og det gør, bliver han også snart hvis han kommer i, øh, i to, karisma 2, fordi så kan vi tjene flere penge, og det har vi virkelig brug for, hvis vi ønsker at åbne en dyrklinik. Og jeg håber måske faktisk, at vi kan, måske kan få råd til grunden i dag. Jeg håber, jeg ved ikke, jeg håber virkelig meget. Øh, altså, hvad laver du hun? Ej, hunden er sulten. Vi skal også lige at fylde, og øh, du har spredt budskabet til en person, og oh, så vi er færdige. Fedt nok. Øh, så nu tænker jeg, at, øh, at de lige, vi venter lige til, at klokken bliver ni, og så tager vi afsted, bare lige så vi forhåbentlig kan nå for faren her i Charisma færdighed 2. Bare lige så vi ser det og det. Og imens så tænker jeg, at hun lige kan lave noget, øh, noget morgenmad. Hun kan lave noget frugtsalat engang her. Fordi øh, så er vi i hvert fald helt klar til at tage ud og finde fossiler, så hun ikke lige bliver sulten. Og øh, det er så virkelig til, at hende og datteren ikke kan fjerne de her klamme hårklumper. Så vi må bare lige smide dem ud for hende. Øh, sådan der. Og nu skal du vist også i skole, lille Agnes. Og Morten uh, kom nu, bliv færdig med den her karismafærdighed, vi vil så gerne få fremmes, så vi hæpper på dig. Og nu har vi altså fået gennemført det her skoleprojekt, og sommer hun ringer, Nikolaj Frost og jeg havde det sjovt sammen, tak for dit råd, og det er julemanden, så øh, det er jo bare godt. Jeg tænker, Agnes, hun skal have nogle venner i dag, og kom så, karismafærdigheden er der snart, yes, sådan der. Han må gerne stoppe nu, fordi han skal få arbejde om 10 minutter, og så bliver han forhåbentlig fremad. Vi smider den her ind i køleskabet, og så tænker jeg, at vi, øh, vi tager afsted. Øh, jeg skal lige huske, hvilken park det er, der er flest fossiler Jeg tror, det er den, der er i den her by, vi er i. Så jeg tænker bare, at vi hopper derover, og øh, så vi er vi klar til at gå på jagt og tjene masser af penge, forhåbentlig. God, så er vi fremme. Lad os se, om vi kan finde et eller andet, mens vi lige leder, så kan hun bare lige tulle lidt rundt. Øh, det er ikke sådan, det nemmeste at finde det her. Jeg ved ikke, hvis der er nogen, der har over. Hej med dig, Clara, der dukker du der lige op. Hvis der er nogen, der har en eller anden pakke, der er bare vil vildt god til at finde fossiler i, så skriv endelig i kommentaren. Selvom jeg har spillet det her i mange år, så er jeg stadig nu på så mange punkter. Så øhm, ja, nu ser jeg lige, om jeg ikke kan finde en hel masse fossiler, så vi kan begynde at tjene lidt penge. Og med mere, lidt penge mener jeg rigtig mange penge. Okay, jeg har så også kigget ret meget parken igennem, og jeg kan endte finde, men så fandt jeg hende hernede, som var i gang med fisk. Okay, ham, ham, undskyld. Det er lige en lille pige for lang afstand. Så jeg tænker at måske, at vi skal prøve at fiske lidt. Jeg ved ikke, om det modsiger. Åh, oh, oh, okay. Åh, oh, nej, der var skak her. Ej, okay, så vent. Hvad, vent. Vi skal jo få fremmes. Så jeg tænker, at vi kan godt lige spille et spil skak her. Så, åh, øhm, oh, og Agnes, hun masser af venner. Men jeg tænker, at vi kan lige spille et spil skak her, for at komme i Lurik 2. Og så tænker jeg at måske, at vi kan gå noget fisk. Jeg ved ikke, om det modsiger, hvad hendes arbejde er. Øhm, men nu må vi se, skal vi ikke spille mod ham her i stedet for? Er det ikke lidt hyggeligere, eller hvad? Så vi kan lige være sådan en venlig præsentation, og så kan vi deltage i spillet. For jeg tænker, er det ikke lidt hyggeligt, at vi spiller med nogen? Hej, mit navn det er, øh, er Julie, og øh, skal vi ikke lige spille et spil skak sammen? Så kan hun også lige få en, øh, en ven her. Lad os tale om drømme, fordi Agnes hun går jo virkelig op i sin drømme. Hun har så mange håb og drømmer, sådan hør her, jeg, øh, jeg elsker bare dyr, og jeg vil vildt gerne have min egen dyrklinik, og jeg håber snart, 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 jeg kan købe en grund. Han gik, han ikke køre mere om vores drømme. Det er også bare helt okay. Vi er. Åh, en tød pige. Skal du ikke være i skole? Åh, oh, hun er fan. Er hun fan af mig? Er jeg kendt? Okay, det vidste jeg ikke. Nå, vi har fået Lurik Færdighed 2. Det er bare mega godt. Så nu tænker jeg simpelthen, at vi skal ned og fiske lidt sammen med ham her. John, der stod og fiskede før, hvis jeg kan finde tilbage til fisker og ting. Altså, jeg kan simpelthen ikke finde rundt i den her park. Der, der var fiskeren. Og John, han er gået Men Jeg tænker bare, at vi hopper hen og fisker. Og så håber jeg simpelthen ikke, det modsiger det, hun arbejder for. Øhm, men fordi jeg tænker, at man kan fange nogle gode fisk, når først man bliver god. Og så kan vi måske tjene nogle penge der, nu når jeg ikke lige kunne finde nogle fossiler. Men så mens hun fisker, så kan jeg lige prøve at lede efter fossiler fortsat. Fordi jeg er så ret sikker på, at der er øhm, ret mange fossiler her. Men det er måske mig, der er helt galt på den. Nej, se, der var en. Den kan vi lige ordne bagefter. Okay, så nu har jeg simpelthen fundet ret meget forskelligt. Der var også en kæmpe sø, hvor man kunne lede efter frøer. Så øh, nu får jeg hende til grave og leder efter nogle frøer, og så må vi se, nu har hun fundet en kapsel. Og øh, det er altid der, skal man sælge den, eller skal man åbne den? Vi kan ikke sælge den. Okay, så vi skal faktisk åbne den. Så lad os øh, åbne den til sidst. Og jeg håber virkelig, vi finder nogle sjældne frøer, der giver vildt mange penge. Lad os se, hvad den her frø giver 10. Mm, det, er også, det kan jeg også et eller andet. Så er vi det mindste 10 kroner rigere, så vi snart kan købe det her øh, skakbord. Men øh, vi håber bare, at faren her han bliver forfremmet, så vi kan tjene helt vildt mange penge i den her forretningsverden snart. Lad os se. Ej, 10 millioner igen. Hun fortæller. Kom så, Julie. vi tror på dig. Okay, hun har simpelthen fundet en kapsel mere. Så vi åbner også bare kapsel nummer to, tænker jeg. Så må vi se. Øh, nu skal hun lede i den her sø efter frøer. Og hvis ikke hun finder noget der, så tænker jeg bare, at vi kan fiske i den her sø bagefter. Hun har fundet en solfrø. Øh, så lad os se en gang her. Den giver 30. Woo! Og så har hun fået sådan en her, der giver 60. Og så skal du hun lige åbne. Ej, nej, nej. Ikke i verden. Ikke i verden. Okay, åben. Vi kan nemlig ikke sælge. Nej. Så lad os øh, lige åbne den og øh, se, om der gemmer sig et eller andet mega sjældent dyr lige. Lad os se. Ja, 25 millioner. Vi er blevet lidt rigere, kan man sige. Vi har 505 øh, millioner nu. Så nu tænker jeg bare lige, at hun kan fiske, og så, øh, ja, så tænker jeg, at vi tager hjem, når faren lige har fri. Hvornår er det nu, Morten har det? og oh, han har det godt nok ikke særlig godt. Lad os se. Og oh, det har han kl. 17. Ja, så kan hun godt lige fiske i nogle timer, medmindre hun selvfølgelig tisser i bukserne. Det håber jeg ikke, men lad os se, om vi kan fange nogle sjældne fisk. Yes, så er Morten kommet hjem, og han er selvfølgelig blevet for Vi, har kun, vi tjener kun 3 millioner mere. Øhm, hun kan ikke lige at fiske. Jamen, hvis ikke hun kan det... Ej, men hun er alligevel sådan noget, noget. Men er det... Ej, hun kan godt lige at fiske, Julie. I'm så so sorry, du kan lide at fisk. Men øhm, han tjener 30 millioner mere, så det er fint som en start, og Julie hun har fanget lidt fisk. Nu øh, lader han lige gå på toilet, mens vi kan sælge en fisk til 7 millioner og en fisk til 8 millioner. Det er en start. Vi har lige ved næsten 1000 kroner nu. Jeg føler bare, at vi skal have 3000 kr. for at kunne få den her grund. Så øh, nu tænker jeg simpelthen, at vi smutter hjem. Og øh, så må vi se, om vi lige kan få Morten gjort klar til næste forfremmelse. Og så håber jeg virkelig, at øh, vi kan tjene nogle penge snart, nogle gode, gode penge, så vi virkelig kan, kan komme i level, eller et level, så vi kan komme, øh, for råd til den her grund. Godt, så er vi hjemme, og de her har det forfærdeligt, hun vil simpelthen allerede sove, men jeg tænker, det er lige lovligt tidligt, så jeg tænker, hun kan lave noget aftensmad, og jeg tænker, det her galbind hjem, jeg har aldrig set før, så det prøver hun lige at lave, og oh, her, du har det altså virkelig ikke for godt, marker. Øh, Gå på toilet, så tager du noget at spise, når maden er klar, og, øhm, og så kan du se noget tv imens. Og hvorfor blinger den her? Det er da lidt irriterende. Nå, det ved jeg ikke, men der kommer snart et ny helligdag, som er en nat i byen. Og det kan være, at vi skal, øh, skal tage en tur i byen der med forældrene eller et eller andet. Og så skal vi også blive gravide. Det kan være, at vi skal på fredag skal blive gravid eller et eller andet med Julie. Øhm, det kan vi lige se på. Det kan jeg jo lige skrive i kommentaren, med mindre jeg selvfølgelig... Ej, jeg tror, vi når fredag. Men øhm, ja, måske, vi skal, måske når vi det næste afsnit, måske når vi det det her afsnit, og måske skal vi blive gravide på fredag. Det må tiden jo vise. Okay, så nu har hun lavet det her mad, og øhm, det ser rimelig lækkert ud faktisk. Det ser vildt lækkert ud. Prøv lige at se det. Det er til sådan noget oksekød med nogle gulerødder og noget persille, eller hvad hedder det? Hvad hedder det persille? Og øh, noget øh, kartoffel. Mm. Nå, tag en version, Morten, og så kan du simpelthen lige få lov til at se en film imens. Og Agnes, hun har det godt, men hun har virkelig brug for et bad. Jeg ved ikke, hvad hun laver, så øhm, gå, gå i bad i stedet for det der mærkelige noget. Sådan der. Og du er ikke sulten, så jeg smider simpelthen maden i køleskabet. Og så kan de bare lige få det lidt godt. Lad os se, hvad Morten kan gøre for at blive for fremover. Han skal få lukrik. Okay, vent. Vi har råd til et, øhm, et bord nu. Så nu... Mm, nu offrer jeg lige mine penge, jeg endelig har fået til et skateboardbord. Skulle til at sige et skakbord. Og så skal vi have de billigste stole, der overhovedet er. Ja, det er de her lækre nogen. Sådan der. Fordi øh, så kan de skal jo begge spille skak, så øh, ja, det er de jo nødt til, kan man sige. Jeg tænker faktisk godt, at han lige kunne gå ind og spille et, øh, et spil nu her, når han nu har en spis, og han kan få det sjovt, mens han spiller skak. Og Julie, ja, du må gerne sove. Du har været flit i dag, og du har faktisk skaffet os rimelig mange penge. Men øh, nu kan Morten her lige spille et lille spil, og Agnes, du kunne simpelthen godt lige fodre hunden. Øhm, så du spiller lige lidt skak og får øvet din, øh, din færdighed, din urikfærdighed, så du forhåbentlig snart kan blive for igen, fordi det glæder vi os til. Og du skal lige presse i tronen, så du virkelig er ved at besvime, før du går i seng. Men Agnes hun har det godt, hun har det ikke så sjovt, så hun kan måske spille med sin far, og deltage i spillet. Øhm, bare for sjov skyld og for, øh, for relation, skulle jeg til at sige. For en snak også. Øh, han har det også, han kan godt have det bedre med snak. Så øh, ja, det er fint. Og så kan Agnes samtidig lige få øvet øh, hendes færdigheder ved den her mentale færdighed. Så øh, det er fedt. Altså jeg ved ikke, om det er mig, der bare ikke har spillet Sims længe. Men det der er da nyt, at det her det er tilbage, det var sådan totalt Sims 3 det var her. Og nu er det sådan tilbage, så jeg ved ikke lige helt, hvad der sker. Men nu får man jo vildt mange af de her færdighedsspring, gør man ikke det? Ej, okay. Jeg har 9.000... Nej, jeg har 195. Øh, og Hans er virkelig ikke særlig nem. Han vil gerne blive rig men øh, vi, skal nok, vi, skal nok, vi skal nok nå det til. Det, det tror jeg på. Vi skal klare de her stræbner. Julius kan vi nok godt klare. Vær venlig mod 12 dyr. Og når først vi åbner vores klinik op, ja ja, så skal vi nok tjene kassen. Og nu er der nogen, der ringer. Sommer, sommer, sommer. Hør her, sommer. Vi skal altså ikke være utro. Jeg kan godt lide min kone, og vi skal snart have et nyt barn. Ikke nu, sommer. I kan jo skrive i kommentaren. Skulle vi have på sommer på et tidspunkt, eller skal vi lade være? Jeg ja, lige nu, for nu der siger vi nej. Der, der, er, vi, der er vi imod det. Men nu går hele familien i seng, og så er vi klar til en ny dag lige om lidt. Så er Julie simpelthen allerede vågnet din lille morgentrut. Du er tidligt oppe, så tænker jeg, at du kan tage et, et brusebad her fra morgensiden af. Og så kan du måske lave lidt øh, morgenmad. Du skal jo faktisk også på arbejde allerede kl. 8. Men du kan lave lidt røræg med, med bacon i dag. Fordi det føler du virkelig bare for, at det er dag, og du er glad i dag, og du munter det hele. Det kører, fordi du, du har det godt, Julie. Det kan jeg høre for dig. Din, din forretning, din dyrklinik, den venter lige rundt om hjørnet, og vi er så klar til, at den kommer. Altså, søde ven, du kan ikke bare efterlade den mad, du var i gang med. Kan du så lige... Ej, ej, ad. jeg havde ikke set den her kage. Uh, den er for dagen Nå, øh, ej ja, U mo upåklædelig smag. Det er så godt, Julie. Nå, kan du så komme i gang med at lave den her mad, så vi kan, kan få noget morgenmad, og du måske kan nå at spille lidt skak, inden du skal på arbejde. Og godmorgen, Agnes. Du er sulten. Der er simpelthen rører ikke på vej lige om lidt. Ej, den er kan godt. Den skal stoppe. Øh, fornemmelse, aktivitet. Du gør bare min dag så meget bedre. Tak fordi du får mig til at smile. Aww. Og en vel, et velbalanceret måltid. Der var en i skolen, som sagde, det var okay at spise jord. Hør her, det er usundt at spise jord, Agnes. Det kan du simpelthen ikke gøre. Men nej, øh, ej, okay. Vil du ikke have noget af mit varme morgenmad? Den er kan godt. Den skal have skilt ud. Kat, du må ikke Hop op på bordet. Du må heller ikke krasse, fordi det har du også gjort, og du må ikke æde menneskemad. Det kan ikke være så svært at forstå. Åh, ah, helt ærligt, Kat. Nå. Spis lidt morgenmad, og, og nu er vi skal selvfølgelig. Jeg tænker, at vi går på arbejde i dag, og så kan det være, at hun bliver for Jeg tror ikke umiddelbart, når hun er helt hernede. Men måske sker der et mirakel, måske gør der ikke. Og, øh, og ja, du, har lige, du skal lige ind og spille lidt mere. Øhm. Ej, hun er, Stella har lært ikke at æde menneskemad. Fedt nok. Nå, du kan lige øh, nå at spille lidt. Det kan være, du når i lyrikfærdighed 2. Man har jo lov at håbe, man har jo lov at håbe, og øh, så skal han også udfylde den rapport. Det når han dog nok ikke. Men øh, hvem ved, Julia, hvad laver du, søde skat? Kan du godt lige smide det her ud? Og oh, Julie, hun skal på arbejde nu. God arbejdsdag, Julia, vi tror på dig. Woohoo! Og du skal selvfølgelig arbejde hårdt. Og Morten, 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 kom nu, kom Lurik 3. Og Agnes, du skal bare have en god dag i, øh, i skolen. Og jeg tænker, at i dag, der fik du, du, fik venner i går, men i dag, der, skal du altså simpelthen, der går du simpelthen bare op i dine lektier, fordi det, det her, du bare glædet dig til. Og vi, jeg glemte at tænke på, at hun skulle have lavet lektier til i dag, så det er derfor, hun går op i lektierne. Fordi hun er sådan, åh oh, nej, jeg glemte at lave lektier, så nu må jeg lige tage mig sammen. Og Morten, kom nu, du når ikke i lorikfærdighed 2, så det tror jeg simpelthen ikke. Nej, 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 for nu skal du på arbejde. Øv, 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 og han udfyldte ikke engang rapporten, så det er nok ikke så godt faktisk. Men han er så på arbejde nu, og han arbejder hårdt, og så er vi klar til, at de snart kommer hjem med mange penge. Så er Agnes kommet hjem fra en lang dag i skolen. Hun har det simpelthen ikke så mega godt, men jeg tænker, at hun laver lige sin lektie, og så sælger vi det her skoleprojekt. Sådan der. Så bliver vi lidt dyrere, så du laver lige din lektie, søde ven, og så kan du simpelthen lave noget sjovt bagefter den her skraldespand har det godt nok ikke for godt. Den skal lige tømmes, og, oh, og oh, hvor er vores udendørs skraldespand? Har vi ikke sådan en? Ej, det er løgn. Skal jeg til at købe sådan en nu? De er jo vildt dyre. Hvad skal der ske? Og okay, jeg kan få en affaldsskak gratis. Det vil jeg da gerne have. Den sætter vi der. Fedt nok. Vi har en gratis affaldsskak lige her. Det kan jeg godt lide. Så der kan hun tømme skraldespanden bagefter. Fedt nok, at jeg kan få sådan en gratis. Hvorfor skulle jeg give ud og betale for en skraldespand? <laughs> altså hvad? Ja tak, vi er blevet for fremme! Julia er blevet for fremme til landobservatør. Hun tjener nu 7 millioner mere i timen, så nu får øh, Julia og Morten simpelthen samme mm, sådan pengemængde, så det er lækkert. Lad os se, hvad hun skal gøre for at blive for til næste. Hun skal få lurikfærdighed 3, så du kan godt komme i gang med at spille, så får du det også sjovt. Og så havde hun fået noget her i inventarlisten. Nå, okay, han har fået den her pris, den sælger vi, den gider vi ikke have. Har hun ikke også fået et eller andet? Hvad var det, der stod, hun har fået? Spray et eller andet, hun har fået et eller andet i sin... Her, nej, jeg ved ikke, hvad hun har fået. Okay, fedt nok. Men, Julia, spiller skak, som dagen er lang, så du kan, øh, kan blive forfremmet igen. Og Agnes, nu kan du simpelthen... Ej, vil du bare gå ind og spille med din mor? Øh, det er også sjovt, tænker jeg. Øh, og så, ja, så får hun øvet øh, ja, det hele. Og ja, øh, yeah. Morten, han er også blevet forfremmet. Han, uh, hvad der gav med dig? Han har angst, simpelthen. Jeg ved ikke, han har fået en eller anden slags angst. Men øhm, nu tænker jeg, at han skal udfylde... Okay, han får lige lov til at spise. Eller gør han det? Øhm, så skal han lige skrive en rapport. Så kan du spise bagefter, søde Morten. Fordi vi skal altså have dig til at tjene en masse penge. Så vi kan... Øhm, ja. Og de er blevet gode venner. Så vi kan få råd til Julis dyrklinik. Og vi skal altså have lidt penge for at se... Øhm, Se, at ja, vi har råd til grunden, og så kan vi langsomt begynde at bygge op. Og vent, der er en fossil lige derude, for den har jeg ikke set den. Den skal vi lige ud og grave bagefter. Vi kan lige se, om der er noget mere her rundt i området her, inden vi slutter afsnittet. Der skulle sgu da også nogle frøer lige her. Oh my god. Og der er der mega meget her. Se, der var også en lige der. Grav, grav, grav. Og øh, nu, Agnes, hun Hun flyver op her. Prøv at se en gang her. Ja, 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 ja. Nå, lad os se, om vi kan finde lidt mere. Der er simpelthen en have her. Jamen, okay, og der er lige en frø der. Jeg tænker, Julia, det var nok for... Ej, vent, hvornår er du... Øhm... Ej, hun skal spille skak lidt endnu. Eller ej, ved du hvad, gå lige ud og lede efter de her fossiler, så vi kan tjene nogle penge. Og så kan du spille skak bagefter, øhm, selvom du også tjener penge på den måde, vil jeg ligesom blive for fremad. Men øh, vi finder lige nogle fossiler, og så kan du simpelthen spille skak lige efter. Vent, er det ikke også, at der er noget med det her træ, at det fører ind til sådan en magisk ting? Det må vi altså lige kigge på bagefter, for jeg husker, at det er et eller andet magisk ved det. Men øh, vi har fået noget 50 millioner, hvor er vi heldige, og 30 millioner, woo! Nu har vi simpelthen næsten 1000, vi kan jo lige inden afsnittet slutter, når vi lige har kigget på det her træ, så kan vi lige prøve at se, om vi kan finde en grund, hvor vi måske kan sætte en dyrklinik. og se, hvad det egentlig koster for at få grunden. Øhm, yes, 36 millioner, vi er næsten på 1000, måske får vi en sjældent frø nu. der giver os 100, ej, 10 millioner, så heldige var vi alligevel ikke. Nå, men lad os kigge på det her træ. Jeg er rimelig sikker på, at det er et meget specielt træ. Men når man skal have en eller anden fingerfærdighed, ja, det skal man nok. Jeg er ret sikker på, at der er et eller andet inde i det her træ. Jeg kan bare ikke huske helt præcis, hvad det er, det var. Nå, jeg tænker, at den her kat, den skal så altså seriøst snart lære, at den ikke må hoppe rundt på bordene. Øh, nå, jeg tænker lige, at vi prøver, og øh, er det her på telefonen, man køber en grund? Køb en dyrklinik. Lad os lige prøve at se her engang, om vi... Åh, oh, man kan vist også trykke herover. Okay vi prøver at se om vi ikke kan købe en Ej Julie nu holder du lige pause for det her skakspil Og så ser vi om vi ikke lige har råd til en dyrklinik Fordi wow hvor kunne det var fedt Hvis vi kunne starte rejsen På på det uendelige Rejsen på det her fede Øhm dyrehospital Hvor kunne vi tænke os at lægge dyrehospitalen herinde nej Hvad koster ej 2.000 kroner for en grund Vi kunne selvfølgelig godt lave en lille bitte bitte en Og finde den mindste grund Øhm ej, til ikke engang, det har vi råd til. Det koster 1.500, men så mangler vi så ikke særlig meget. Jeg mener ikke, der er andre grunde. Nej, okay, det er lidt nitten faktisk. Lad os, okay, lad os lige prøve at gå ind igen og se, om vi kan... Øh... Hvad er der for hvis vi trykker? Okay, vi har ikke råd til den. Vi mangler lige lidt mere. Men vi kan snart, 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 kan vi købe den her grund. Jeg tænker, at vi skal bare have lidt flere millioner, så næste afsnit, så kan vi måske faktisk endelig, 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 endelig begynde på den her... Øh... Den her grund og starte Julies længeventede eventyr. Men nu skal vi lige rette til den her kat. Kan du gå hen og i rette til katten? Du skal ikke gerne spille skak nu, Julie. Ej, Julie altså. Og så kan vi lige sætte hende til at spille bagefter. Ej, nu er det løgn. Nu reparerer du lige den her først. Du er lige handy woman her. Og Stella har lært, at hun ikke må springe på bordene. Hun er virkelig en kat, der lærer hurtigt, må man sige. Nu er jeg for Julie lige ordnet den her vask, så kan hun gå på toilet, og så må hun simpelthen gå i seng bagefter. Og så er den fikset, og så burde vi også få nogle reservedele. Yes, vi kan sælge for 10 millioner. Vi bliver altså virkelig rige på de der 10 millioner, må man sige. Men jeg tænker simpelthen ikke, at der er så meget mere for den her video. I kan jo lige gå ned i kommentaren og skrive, hvad der skal ske i næste afsnit. Der er faktisk ikke sket så mega meget i dag, udover at vi lige har fundet tilbage. Men vi skal helt klart, når det bliver fredag, som er i morgen, så skal vi ud og lave den her ud i byen. Og så når de kommer hjem, kan det være, at vi lige skal have et lille barn. Eller i hvert fald blive gravid. Og så øhm så lad os håbe, at vi kan blive gravid næste gang og for startet Julies dyrklinik eventyr. Men nu er der simpelthen ikke så meget mere for den her video, men jeg siger tusind tak, fordi I gør så med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en innovation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!